Hvert år afholder vi tusindvis af møder, og vi prøver derfor at være så gode ved miljøet som muligt. Derfor bruger vi genanvendelige glasflasker til postevandet, vi serverer. I køkkenet arbejdes der hårdt for at holde madspildet nede. Det ville jo være en skam, hvis alt den økologiske mad fra lokale producenter gik til spilde. Hos os kan du altid få lavet elbilen op. Og ser vi det hele lidt oppefra, har vi installeret solceller på flere af vores tage. Med små 2 millioner gæster om året, alene i Danmark, kan vi sammen skabe store forandringer ved små ændringer. Det har i dag gjort os til Danmarks eneste svanemærkede hotelkæde.